Og velkommen til dig, Barnaby Stig Swan Petersen. Du er initiativtager til Copenhagen Puppet Festival. Du har ved din side Jorik og Kei Yasugi, der er studerende ved London School of Puppetry. Hvem er Jorik? Måske vi lige skulle starte der. Altså Jorik er den her karakter fra Shakespeares Hamlet-stykke, Narren på slottet, hvor Hamlet har den her famøse monolog til Joriks kranie, alas, poor Jorik, I knew him well. Og så har Kei genoplevet hele Jorik, eller det der er tilbage. So Jorik, what are you going to be doing at the festival? Jorik har taget noget mad med, som I kan se. Eller godbidder. Han har jo dansk til det her program. Og ups. Han er lidt gammel, han er 400 år gammel, så... Så han falder i stykker. Orm, ja. Han skal lige genopfriske hans dansk. Vi sad og øvede hans dansk. Jorik har øvet lidt dansk, og han spiser orm, som vi kan se. Men lidt svært ved at slutte. Og chips. Og chips, ja. Så Jorik er her blandt andet for at spise, som vi kan se. Yeah. Bag ved Jorik, der har vi Kei Yasugi. Kei, you're a student at London School of Puppetry. What do you learn at a puppetry school? We learn to do all different types of puppets, including marionette and shadow and glove. We make our own shows and we create all our own puppets. And we also work with different puppeteers and artists. Okay. Kei, how did you get into this? How did you get the interest in doing puppetry? It all started about 5 years ago when I was at a children's program and they wanted a doll, so I wanted to buy a book on doll making, but they only had puppet books, and that's how I got into it. Okay. Det kan hun fortælle, det er, at hun skulle... Nøgleord, der er sådan i uge 2, det er uddannelse. Og i den forbindelse har vi så inviteret 3 skoler til København. Udlandet er det her med, at vi ligesom gået ind og sagt, at det er udelukkende for voksne, vi retter os mod. Okay. Og så også lidt sagt, at der er, når vi sammen kommer ud fra Danmark, der er et kæmpe miljø. En anden retning at sige, jamen, hvem er nogle gode bud på de kommende stjerner. Og der har vi blandt andet nogle grupper i sidste uge. Ja. Og har så i denne her uge Scoopetona Sige fra Frankrig. Men steder i udlandet tager alvorligt på en måde, vi slet ikke kender herhjemme i Danmark. For eksempel gennem uddannelse. Har vi overhovedet noget, der svarer til det, Kei går på? Der omhandler uddannelse, og man ligesom ser på, hvad er det, de vægter i forhold til nyskabelse og traditioner i deres uddannelse. Og så har vi inviteret nogle af de kræfter i Danmark, blandt andet Scenekunst Udviklingscenter og den tidligere leder af en uddannelse, der lå i Thy, Hans Hartvig, hvor de så skal komme og fortælle om, hvad det er, de gør, hvilke tiltag de er i gang med for at prøve at få en uddannelse opstå. Og så er det interessant, at der er behov der. Så der er faktisk også sådan, det har en kommerciel interesse, at vi... Og hvad er det så, man derudover kan opleve i de næste dage her? Jo, vi har, altså, som jeg nævnte, vi har de her 2 forestillinger, der kører, som op med det, med mine forældre. Jeg var barn i London, hvor der er en helt anden scene for dukketeater. Og det er jo 1 år gammelt, så mine forældre får omvendt københavnerne i forhold til, hvad dukketeater kan. Jeg skal lige høre også her til Jorik and Kei. Have you ever been to a festival like this before? No. This is my first time in Denmark. Are you nervous? Well, it's a bit hard to be nervous when you're dead. Foregår i omkring Vesterbro Kulturhus. Billetter køber man på Ingehavevej 42 i det, vi kalder dag. Jamen, for dem, der har fået lyst, det er så der, det foregår. I skal i hvert fald have tak for besøget. Kei and Jorik, good luck at the festival, and thanks for coming here and visiting us. Thank you.